Så låste crashede min computer her. Jeg spillede 2 timer, så fryser den helt. Det vil sige, alt hvad jeg lavede nu, det mister man. Plus den der video, man kunne gøre lige sådan der. Så lad os tænde noget lys. Jeg er ved at kopiere 600 gigabyte af det her, min nye lejlighed. Det tager langt 2 timer, eller så lang tid. Klokken er 10:30 nu. Må tænde igen. Jeg vil oplade min mobil, vil oplade den der. Vi kan lige kigge på, men jeg kan ikke uploade noget nu næste 2 timer og sådan noget, fordi der var kun 40 gigabyte ledig plads. Det tager så lang tid, det tager måske 2 timer at kopiere 600 gigabyte. 625 gigabyte. Jeg vil ikke smide noget af det der tøj ud, jeg kan gøre de der fine gode bluser der. Så skal jeg mindre ting, så må det noget af det andet her. Alt mulige mærkelige ting. Der er også ræb og snor, men jeg kan også bare smide hele muligheden ud af kasser og sådan ting. Men lad os lige tage en ting ad gangen, og det er jo sådan nogle drone ting. Så må vi lige glo på det. Så hvad vi skal gøre med det. Så er der også en computer, der lige presser ned der. Må lige stille her. Jeg kan ikke det der projekt, det er så mange år på det tid. Så nu er der sådan en kasse, tom kasse, hvis der skal noget i her. Det her, det er til affald. Så er det jo så oplader kasse og sådan noget. Man kan også bare smide det ud. Det kan man der. Lad os lige, jeg må lige kigge på det der. Det er propeller og alle mulige mærkelige ting. Sådan en af værktøjscentrens, så jeg kan lige smide, og lige tage den fra. Det er sådan en til at skrue den. Det er sådan nogle poser til LiPo-batteri. Så jeg heller ikke lige smide ud. Der er også poser til batterier. Ja, masse ledninger, stik og sådan noget. Der er en masse adapterstik til sådan noget lys ting, jeg lavede der. Masse batterier der, de virker jo ikke lidt, så man kan beholde dem. Det er sådan nogle kasser til batterier. Kan beholde dem. Det er sådan nogle til at løse batterier. Det skal det kan beholde, kan være brugt til cykellygter og sådan noget. Så den her kan vi smide ud. Og det batterier, de skal et andet, der ligger en lille kontakt her. De skal lige sættes fra, for de skal smides ud af sådan en batteristik. Man kan smide... Men det kan vi lige lave en publikation. Det kan
vi smed en pose ud og smed den her ud. Så jeg har nogle kasser derinde, man må bruge til. Der er lidt plads oppe på toppen og nogle ting. Så det der kan jo koppe de der poser lidt småt, ikke? Kommer oven i en af de andre kasser der, der står en på gulvet med lidt. Vi gør en ting ad gangen. Så de her batterier. Der er sådan en speciel holder til batterierne smid. Så lad det være her. Smid den her ud. Så lige flyt den her, så jeg ikke snubler over. Så det må komme ned, så lige tage den her kasse fra her. Det skal ikke dernede igen, så. Må smide noget af det ud, så det kan være oppe i toppen af. Men jeg kan ikke komme der nu, for der står en stol der nu. Jeg vil også bare sætte kameraet her. Jeg kan ikke se, om I kan se noget. Så kan man ikke se noget. Men lad os gøre det her færdigt. Jeg skal ikke pludselig gå derinde lige nu. Så den der smider vi ud her. Det er nogle af de her ting her. De her ting kan ligge oven i noget. Jeg skal lige have crashet den der computer, der skal lige op på. Så plejer den ikke gøre. Så jeg har lige lavet en masse ting i spillet, det har man jo så mistet. Så skal jeg lige tænke mig op. Der er så en masse, der er sådan små fryseposer på, så jeg kan lige smide dem ud. Her er der sådan nogle labels, jeg bruger til pålæg. Det er sådan nogle labels, jeg bruger til at klister på leverpostej, på hakker og sådan noget. Så den kan vi lige gemme, vi smider den ene ud, lige gemme den her. Det er sikkert gemme posen der, vil lige lægge den et eller andet sted. Smider det her ud. Nu kigger jeg på den her, og en masse test, og sådan nogle jeg har testet tider på de der droner der. En masse ting og mærkelige ting, jeg har siddet og lavet. Og her er en klips, du kan gemme den her klips. Du kan smide det her papir ud og gemme den her plastiklomme. Smider vi her, det er jo noget, jeg lavede 10 år siden. Så testede propeller og ambulance og ting. Så det smider vi ud. Det er også alt muligt mærkeligt ting. Jeg er nødt til lige at kigge, hvad der står. Om der står noget adresse, telefonnummer og sådan noget. Noget Anders Alt papir. Nej, der kan stå adresse, telefonnummer og et eller andet noget. Det var de der Anders Alt projekt, jeg ville
der selv der er de nogle livsform batteriposer, jeg kan lige tage fra. De kan lægge ordentligt noget andet. Der er æske til den der oplader, den har jeg jo stadigvæk, den her. Jeg kan lige sætte den fra, der er ledninger her. Der er sådan nogle rør til, jeg kan ikke huske, jo, bruger til ledning, hvis man det er en masse mærkelige propeller med det til legetøjsdroner, tror jeg. Så lad os smide det ud. Det er Sky, det er en oplader til land. Og den har jeg jo smidt ud. Det er opladeren til den skærm, jeg har smidt ud. Og det er så et adapterstik. Så billig adapterstik, det kan vi også bare smide ud, tror jeg. Det her, det er til, man skal lodde og loop på sådan. Man sætter ting, der er også en, der er tung. Lad os bare smide den ud også. Der er sådan nogle strips her, kan man bruge. Lad os lige lægge dem til side der. Her er der masser af antennestik. Så der kan vi også smide her nogle manualer til de der legetøjsdroner. Texas Instrument eller en lommeregner. Der er brugermanualer til mange af de der legetøjsdroner. Det kan vi også smide. Jeg bare lige kigge det igennem, så der ikke står navn og adresse, så jeg kigger lige på det. Og det er så brugermanualer på alle de der kinesiske legetøjsdroner, jeg havde engang. De er også smidt ud heldigvis. Og et fjernstyret fly, jeg havde engang også, som også smidt ud. Den her har jeg, hvordan man stiller den, lad os bare smide den ud også. Alt det her. Og legetøjsdroner, det er sådan 10 år gamle her. Hopsan, det er sådan noget, man købte for 10 år siden, sådan nogle legetøjsdroner. Det er Hopsan af et eller andet, 107 eller sådan. Så der er der en adresse her. Så river jeg lige ind her. Der er sådan en kurv her, den kan vi også smide ud. Der er mange ting. Det er til Lenovo computer, den har stadig nogle gode idéer at gemme det. Må lige se, hvad der er mange der. Må lige se, hvad der er for noget. Så er det noget batterier. Min adresse, den skal smides ud.
masse her. Også noget batteri, jeg købt. Lige kigge på det der Lenovo halløj. Den er et godt stykke også. Lenovo på finsk. Svensk. Engelsk. Og svensk og norsk. Så vi kan også bare smide ud. Så en masse ledninger her. Lægger et eller andet op. Skype RC lige på. Kan jeg ikke huske, hvad det er for noget. Det er så den der oplader. Måske må lige tage den til side. Jeg har stadig den oplader her forskellige. Og det er opladerkabler her. Det er nok noget at gøre med oplader. Så må vi lade det være nu. Noget tape her. Noget gammel mærkeligt tape. Det kan også smide. Det er en batterioplade til sådan noget billige vejser. Der er nogle mærkelige stik. Og så nogle af de der Google. Det er til et privatkamera her. 2 gamle batterier her. Som også noget. Skal lige mærkeligt oplade. Og adaptersticks med det også. Ned her. Og en ledning her. Og sådan en her. Smider vi også den ud. Smider den her også. Og der får lavet en pose. Ja. Lægger mere værktøj på lige beholde den. Det er sådan lidt til antenne ting. Smider sådan en lille plastik ind ud her. Det her, det er sådan nogle velcro-bånd. Meget god her, det er sådan en batteristrap. Batteristrop her. Så er der mange af, og det er en strips. Det er små zip-poser. Zip-poser til ting og sager i mit. De er meget gode her også. Der er mange, vi kan også smide den ud, fordi jeg har mange skab med tingene her. Smider det her ud, zip det her ud. Her er en værktøjsskruetrækker. Lige kan holde noget af det der. Det er mærkelige kabler.
Det er et USB mini-kabel der. Kan lige beholde den også. Det er noget med opladet den kabel her. Smid den ud også. Lige hvad det er, det til det man kalder balance charger batterier. Og det er sådan en, man oplader et celles batterier på. Det er sådan nogle små oplader til et celles batteri. Det her, det er klæbepuder. Smid den her. Nu skal være i min nye pose. Så skal de der plastik nogen ned i den her. Ned i den pude her. Så det bliver så meget det her. Mere velcro. Sådan til at beskytte batterier. Der er sådan en klæbepuller. Smid den ud. Og endnu en plastik. Og mere værktøj her. Så opladet mini-skruetrækker. Mere klæbepuder. Poser. Gamle elastikker. Gamle zip-pose her. Og sådan en mere her. Og mere gamle skruetrækker her. Klæbepuder. Også klæbepuder her. De her strips kan man sætte ting på også. Smid den her ud også. Noget fiskesnøragtigt. Noget tråd. Sådan nogle skumpuder her. Der er en loddekolb. Skal jo nok have den nye en oveni. Lad os smide den loddekolb, og så er der masser. Der er nogle tykke stik her, som jeg ikke husker, hvad jeg skulle bruge til. Så er der en masse propeller, det skal man altså ikke. Der er flere 1000 kroner propeller her. Citroner her. Propeller, citroner. Så lad os lige tage en pose her. Nu. Det står så, jeg skal lige noget drikke også. Så smider det her ud. Vi kan også bare smide det over. Der er på flere 1000 kroner. 2000 kroner gode propeller, nogle af dem, de der. Så skal jeg ikke beholde det andet der. Man er lige nødt til at smide noget, de fylder. Nu jeg kan ikke overskue de her ting her.
mindre antal ting. Så smider vi 2.000 kroner, der piller ud droner, så. Ja, sådan nogle her gode propeller her. Så skal beholde en partner, det er de der flathead. Det er den der space der er gode der. Jeg har jo de der droner et eller andet sted der. Noget velcro. Smid den her kasse også. Og de her 640, de her. Jeg ved ikke, hvad der har været. Jeg tror, det var dem, jeg har brugt her. 635, 640, det er måske lidt længere, jeg ved ikke. Nej, det er noget at gøre med, hvilken vinkel. Altså jeg har ikke set de droner. Jeg har de droner der et eller andet sted. Så vil de gemme de her 2 æsker propeller her. Så det her ud. Der er en masse mærkelige dioder og debedutter og sådan noget. Jeg prøver at smide, fordi jeg kommer imod at smide det hele ud, fordi jeg kan ikke overskue det. Jeg kan ikke købe det igen og smide det meste af det ud, fordi jeg kan ikke overskue det her. Men jeg skal prøve, så jeg sidder med en hel kasse. Så har jeg så en hel plastikkasse med alle mulige mærkelige ting her. Det her ud, der er så hvad der er tilbage, men det kommer også fra en stor kasse til det her, men jeg får også mange mindre ting og gør den ene til den anden her. Nu har vi en loddekolb her også. Jeg bruger der er muligt debedutter, det er arme, dronearm, reservedel. Så den drone jeg har nu, tror jeg, det er reservedel til den. Og det er skruer til og propeller oven i der. Og arm, ekstra arme og så. Sæt der ekstra skruer bold til den der drone der. Smid den der. Her har vi en antenne her. Den batteri, som også skal smides ud. En masse små ledninger her. Et stykke papir. Så det er jo nemmere at smide ud det hele, fordi så
Det er ikke det hele, jeg skal gemme noget bag.